Og så er jeg måske lov til at tage det går nok. Det er bare noget, man arbejder efter, ikke? Nu kommer næste. Ja. Menu til bestyr. Det kan vi også ud med godt lave. Det hele kommer til at foregå længe, eller? Ja, godt. Ja. Øje med vejen, jeg holder øje med trafikken, så det var det der. En kurse. Smil, det smitter. Det stod der på et klistermærke for mange år siden. Jeg ved ikke, om I husker det. Jeg tror, at på de fleste, næsten ligesom jeg, ikke kan lade være med at smile, når man hører den sætning. Smil, det smitter. I kender det sikkert. Det pibler i kroppen, og når vi føler, at vi møder andre, når de smiler til os. Vi føler os endda måske mere værdsat ved folk, de smiler til os. Det er almindeligt kendt, at når vi smiler og griner, så udløser hjernen endorfiner, som giver os mere energi og overskud. Og så er det meget vanskeligt ikke at smile igen overfor en, der står og smiler til en. Vi kan prøve lige nu at kigge rundt. Se, det virker. Faktisk kan man narre hjernen til at smile, selvom man ikke har grund til det, blot for at udnytte det overskud, som det giver. Og man ikke alle sammen kender det, at hvis vi af en eller anden grund har det dårligt, for eksempel på grund af sygdom eller noget, så gør det altså en forskel, hvis vi møder nogen, der smiler til en. Når jeg fremhæver smil, er det fordi, at det er det, jeg forbinder med Ladywalk. Ikke bare et smil med tusindvis af smil. Og med alle de 39.650 kvinder, derude deltog i Ladywalk den 26. maj smilede, det tør jeg ikke sige. Men jeg kan i hvert fald med sikkerhed sige, at størstedelen af den gjorde det. Og sådan er det hver eneste år. Humøret er højt. Der er snak og latter. Og det er tydeligt, at de mange tusind kvinder, der deltager i Ladywalk, kommer til at hygge sig. I Ladywalk ønsker vi at give den grund til at smile, og måske netop derfor kommer de igen år efter år. At jeg personligt bliver mødt af alle disse smil, gør, at jeg som formand for Danmarks største endags motionsevent har al mulig grund til at smile. Og jeg behøver nok ikke at sige, at da jeg stod derude blandt tusindvis af kvinder, den 26. maj havde jeg det rigtig, rigtig godt. Om et øjeblik vil jeg gøre noget, som altid får mig til at smile. Det er en meget, meget stor glæde at få lov til at være den, der overrækker vores store checks. Inden jeg gør det, vil jeg lige fremhæve Scleroseforeningen og Hjerteforeningen sammen med Søndag, som er vært her i dag, også gør noget for Ladywalk. I er via jeres medier og netværk med til at synliggøre det, vi gør, og det, vi står for. Det er Ladywalks det vil jeg på Ladywalks vegne meget, meget gerne sige tak for. Det har stor betydning for os. Jeg har allerede nævnt, at det betyder meget for os, at det er en del af Ladywalk, og at vi er ved at uddele disse checks. Det vil jeg gerne gentage, fordi det alene er mulighed, fordi vi mange vælger at bakke op og deltage i Ladywalk. Når jeg om lidt overrækker vores checks, vil jeg gerne bede jer om ikke at sende jeres tak, gode tanker og smil til mig, men til vores arrangører, deres hjælper, bestyrelsen og vores tusindvis af deltagere.
For jeg bliver aldrig træt af at gentage, uden dem, ingen Lady Walk. Og så vil jeg gerne bede Ellen og Melinda om at komme herop og modtage en check fra Lady Walk efter års. Skal lige give den rigtigt til... Værsgo. Tusind tak. Så hvis I lige stiller lidt mere i foran Lady Walk-skiltene. Ja, det kan du tro. Det står på hver side af dem. Det må I meget gerne. Det må I meget gerne. Det vil man en glæde. Ja, det er godt. Ja. Smil, det smitter. Ja, det er så godt. Ja, så lige, ja, du må godt lige tage et billede, Jesper, men jeg er faktisk ikke helt færdig endnu. Fordi at vi synes faktisk, vi har haft så rigtig godt et Lady Walk over i år, så vi har faktisk snydt en lille smule og lavet en check mere til hver enkelt af støttemodtagerne. Så vi vil gerne give 50.000 kroner ekstra til hver af støttemodtagerne. Værsgo, den skal I også have. Velkommen. Det ved I kan bruge, men det ved I kan bruge. Det kan jeg love dig for. Også dig, jeg ved også, du kan bruge. Jeg håber ikke, du har brugt flere end det. Jeg kommer fra Hjerteforeningen og har jo svært ved at lade være med at smile, ikke bare til Ivan, men til alle, der er her i dag. Det er en kæmpe stor donation, som jeg går ud fra, at mange af jer har været med til at arbejde for, at de penge er kommet ind. Og I må gerne sende rigtig mange hilsner tilbage til alle de kvinder, der har været med til at gå og hjælpe omkring alt det her arrangement. Det er rigtigt, som du fortalte, de her nøgletal. Jeg synes jo også som kvinde, at det er lidt urimeligt, at der kun forskes 30% af forskningen foregår i kvindehjerter, selvom der faktisk er flere kvinder end mænd, der dør af hjertesygdomme. Og det vil vi gerne sætte rigtig meget mere fokus på, netop med vores kampagne Elsk Hjertet, som kører i øjeblikket i Matas, hvor man kan købe vores små armbånd til fordel for hele den her forskningsindsats. Vi kommer også til at lave en fornyet fokus på det, og har vores Protector Mary til at bakke op omkring det også. Så det betyder rigtig meget for os, at vi sætter fokus på kvinder og hjerter, og hvordan man kan forebygge sygdommene og sprede noget mere oplysning omkring det i den kommende periode. Så tusind tak. Det vi har lige startet, det er jo en kæmpe fornøjelse for mig at være med til det her. Så tusind tak til alle, og send det endelig videre. Jamen, jeg vil også sige, det er fantastisk. Det er faktisk 5. år, at vi som Skleroseforening får en donation, og det er bare meget flot, og vi er meget taknemmelige. Det er skønt at være med, eller her i dag også, fordi nu har jeg mødt Akker-folkene. Jeg har hørt rigtig meget om jer. Jeg ved rigtig mange historier derfra, og det gør, at det er en særlig oplevelse også, at I er med, fordi uden jer, så havde det ikke kunne lade sig gøre. Og på samme måde ved jeg med alle de andre byer, og jeg har faktisk fra en del af mine frivillige skulle tage en hilsen med, så du må tage hilsen tilbage til alle og sige tusind tak for samarbejdet, for det synes faktisk, det er fantastisk at være de forskellige steder. Og så sent som i går, så bliver der ikke noget. Også I skal skørt til næste år. Og det håber vi jo selvfølgelig. Men udover det, så har vi også sagt, at det er dejligt, at det er kvinder, som over hele landet igen og igen har lyst til at gå for den gode sag. Og vi har faktisk regnet ud, at i år så har man gået i alt mindst 300.000 kilometer den 26. maj. Og det er altså frem og tilbage til Cape Town i Sydafrika 15 gange. Det er lidt imponerende, ikke? En check på 250.000, plus en ekstra check på 50.000 dage. Nu må vi være stolte i det. Vi er ikke bare frygtelig stolte, men jeg er også meget glad på Hjerteforeningens vegne. Det er et usædvanligt stort beløb og en usædvanlig gavmild donation. Og tanken om, at det er 40.000 kvinder, der har været med til at skaffe de penge, det varmer.
Har I så nogle planer om, hvad pengene skal bruges til? Ja, pengene skal bruges til at øge fokus på forskning i kvinders hjerter, altså til mere forskning i kvinders hjerter. Det er sådan, at selvom der er flere kvinder end mænd, der dør, så er det kun 30% af forskningen, der foregår i kvindehjerter. Og det virker jo helt urimeligt, fordi der er forskel på kvinder og mænd, og der er forskel på kvinder og mænds hjerter. Vi fik tilskud, hvor med at få et tilskud fra nogle roselæge fra Lægevåg. Har I kunne mærke nogen forskel på det beløb, vi fik dengang? Det beløb har gjort en kæmpe forskel og har været med til, at vi hele tiden bliver bedre og bedre til at forske og til at redde liv. Jo mere vi kan vide om hjertesygdomme, jo mere bedre kan vi forebygge, jo mere kan vi informere om, hvad man skal gøre og være opmærksom på for at undgå at få en hjertesygdom, og hvad man skal gøre, hvis man er blevet syg. At man kan takle sin sygdom og leve med den. Det gør en stor forskel. På selve Ladywalken bliver arrangeret, der kommer rigtig mange reaktioner fra pigerne, der er ude at gå. Kan I mærke nogle af de her reaktioner? Jeg tror, ude på Ladywalken, der kommer rigtig mange reaktioner fra pigerne, der er ude at gå. Kan I mærke noget forskel der? Det kan vi. Vi mærker en stor forankring i vores sag. Vi kan mærke, at der bliver skrevet om det i den lokale presse. Vi kan mærke, at der bliver snakket om det. Og for os har det en stor betydning, at det er ganske almindelige danskere, som bakker op om vores sag. Og det er så synligt og så tydeligt, så de også vil bruge en stor del af deres tid på at gå til fordel for os. Ja, man kan sige, at det er en god PR for Hjerteforeningen samtidig med for Ladywalken. Det er jo det gør. Det betyder, at der kommer fokus på det, vi laver, og at der kommer penge til vores forskning. Og det er en kæmpe hjælp og en stor fornøjelse at være her og møde folkene bag hele arrangementet. Men det er lige fået overragt en check på 250.000 plus en check, som var lidt af en overraskelse ved siden af på 50.000. Det må være et tørt sted. Ja, det er et meget tørt sted. Jeg vil sige, det er en fantastisk donation, fordi vi arbejder jo hele tiden for indsamlede midler, og noget af det, som er vigtigt, det er, at vi kan støtte forskning, og blandt andet støtte forskning i hvorfor kvinder får sklerose. Og der falder det her altså på et meget tørt sted, så mange penge, og vi er jo ret stolte over, at vi får så stor en donation. Så kan man også mærke, at der kommer en donation. Det har været med til at gøre en forskel i jeres forskning. Det har det, og det faktisk så havde jeg i dag med Linda Magiai med, som blandt andet også fortæller om, hvad det er, hun jo arbejder med, hvor hun forsker i det her omkring kvinder og sklerose. Og man kan sige, at nogle gange, når man forsker, så er det over mange år, og derfor er det vigtigt, at vi har mulighed for at samle penge ind til den her forskning, også over flere år. Nu på Ladywalken, der er altid en stand med sklerose på. Ja. Og de mennesker er altid glade. Er I normalt altid glade mennesker? Ja, altså man kan sige, jeg synes faktisk, det der kendetegner rigtig mange af mine frivillige med sklerose, det er, at de faktisk gerne vil gøre en forskel, og de ved godt, det betyder noget, hvordan de møder verden. Og hvis de gør det og er positive og er det glade, så møder de også det smil igen. Og det var faktisk lidt det, Ivan også har talt om med, at man smiler du til verden, så smiler den igen. Og det synes jeg faktisk er noget af det, som jeg møder igen og igen. Det er, at jeg får altid positivt tilbage med det, hvor folk siger, hvor er det dejligt at møde nogen, som har lyst til det her, og gider give det en skalle og være så glade og positive. Og jeg tror faktisk, de er en lille smule mere glade end gennemsnittet, selvom de har en alvorlig sygdom. Har du så noget her til slut, du gerne vil bringe ud? Ja, altså jeg vil sige, at jeg synes, det mest fantastiske er jo, at det er så mange kvinder, som går for den gode sag, og at det er muligt, kan lade sig gøre, fordi der er så mange, der støtter op omkring de 10 byer, der afholder Ladywalk. Og det synes jeg faktisk er et fantastisk stykke arbejde, og det viser måske, at det frivillige Danmark stadigvæk har en, kan man sige, en plads. Så selvom det handler om så mange andre ting, så er det der, hvor der stadigvæk er en styrke, og det har vi jo nyttet godt af. Så tak for det.
Ja.